gang vi spiller. Det gør jeg faktisk ikke hver gang. Næsten. Hvor fanden er du? Og har du ikke taget alle stamina upgradesene? Nej, jeg tog to. Nej, jeg tog en. Skulle du have også have? Du er fucking irriterende. Nå, men Tag det... en medkit, jeg har købt det til dig. Jeg har ligesom ikke mistet liv. Nå, så bare tag det på din inventory. Ja, det er så... Good boy. Du skal Så kommer de fandme andre ikke... to. For jeg har kun taget en. Måske Jamen, to. Men det var du uheld. Så var der en, men den ved jeg ikke hvor. Jeg offrer dig. Kan jeg godt mærke. Nej, det gør du seriøst ikke. Ej, lad lige være. Ej, nu er det 3 points, vi skal hen til. Hallo? Hvad? Jeg ved ikke, om det går op for dig, men der er faktisk monstre her. Jamen, det der var crazy. Prøv lige at hoppe op. Fucking sindssygt. Var det her? Ja, prøv at blive der. Mister du liv? Mister du liv? Nej. Nu laver det ikke sjovt. Jeg kommer ikke til det. Jeg kommer ikke til det, seriøst. Hvor meget liv er du tilbage? 75. Ja, det er godt. Jeg har ikke gjort det. Altså bare... Nå, det var 2700, jeg lige spillet. Det beklager jeg faktisk. Ej, men altså. Men du bussede seriøst. Det er sgu da dig. Der er sådan en kugle deroppe. Jeg kan ofre mig. Og så skal Ej, jeg elsker store kugler. Ej. Okay. Ja, det er... Ja. Så du elsker virkelig mine kugler. Nej, ikke dine. Outrageous. Det er slet store, ja. Jamen, nej, dine er ikke store, det kan jeg godt love for. De er større end dine. Jeg er klar, hvor meget de vokser på det sidste. Du ved godt, jeg har optager ikke. Hvad? Du ved godt, jeg optager ikke. Det vidste jeg da godt. Om tager det sammen. Læg nu. Ej. Så kommer det der høje musik der, jeg... Ja, der kommer monster nu, bare lige så ved det. Tag vognen. Kom, nu gider jeg ikke mere. Ej, jeg gider sgu da heller ikke. Og nu tager du vognen. Du skal jo ikke hoppe om på tingene, din bøs. Jamen, så lad være med at tage det ved mig. Altså. Lige Så lad være med at hoppe. Lige stamina op. Der er en kop derovre, hvis du kan se den. Sådan en grøn mystisk kop. Har man ikke 40 stamina? Nej, lad være med at gå videre. Jeg har 60. Ja, jeg har 50. Man har normalt 40, tror jeg. Ja, vi har opgraderet lidt. Vi er også ved level 4, hvis du kan kigge. Ja. Hvor mange penge har vi? 5.000. Så går vi tilbage til det næste extraction point. Hjælp lige. En lille svans. Så hen til det nye point. Der er sådan en kæmpe kugle deroppe. Den propper vi i vognen. Jeg elsker kæmpe kugler, det er dejligt. Okay, der kommer jeg lige til at ødelægge. Nej, seriøst. Lad nu være, vi har nok. Det der gemmer vi til næste. Seriøst. Altså. Monster. Seriøst, der er sådan en kæmpe klods til 11.000, så vi kan tage. Ja, det gemmer vi sgu da. Det du lige har sagt. Ja, det er det jeg siger, men så skal du også lade være med at tage alle mulige andre ting. Det har jeg sgu da heller ikke gjort. Når du har gjort det der, så skal vi lige vente. Fordi jeg skal lige have hele stamina. Vi skal lige have vognen med, bare lige. Vi tager vognen. Lad være med. Tag pengene væk. Ja, det var fandme smart. Au! Jeg skal kaste den for helvede, altså. Nu lader du være med at slappe mig. Jeg har ikke stabbet dig med en skid. Der er den her herovre, men det er ikke nødvendigt, tror jeg. Eller jo, vi kan bare tage den med. Nej, stop med. Nej, seriøst. Altså, prøv lige at tage det sammen. Det er ikke engang sjovt. Prøv lige at overveje, hvor dum du er nogle gange.
Den er 9.600 hver. Den er 10.000. Men der er også en her, Niklas. Nå ja, der er også en her. Til 9.000. Jeg prøver den lige. Er du klar til at tage imod den? Nej. Oh shit. Oh shit. Oh shit. Hvorfor kommer der så høj musik? Må jeg lige spørge? Nu tager du den bare og prøver den op i vejen. Okay, du skal have hjælp til at holde den, eller hvad? Det sagde hun også i går. Nej, kom nu. Den der er ligegyldigt. Der er ikke plads til den her så. Der er også en anden deroppe til 9.600. Det sagde hun også i går. Nå, nej, okay. Nej, hallo, det er ikke sjovt, seriøst. Det er mega sjovt. Nej, altså det her, det er nærmest en humor YouTube-kanal. Fordi jeg er så sjov. Stemme, seriøst. Ja, det gør jeg faktisk. Jeg går ned ved trappen. Så tag den ned til nu. Har du hjælp til at bære den, eller hvad? Gå nu væk! Jeg prøver faktisk at få den. Nej, ikke ned. Du kunne bare tage den ned herovre. Kom. Det skal jeg ikke noget med. Det mister den sgu da værdi af, din idiot. Nej, kun 1.000. Det går ned. Kun 1.000. Det er den forkerte vej. Ja, det er med smart. Bare noget her, det har jeg gjort. Jo, jeg har gjort det. Tro mig, der sker ikke noget. Ja, den har lige mistet 1.000 mere. Kan du høre mig stadigvæk, fordi at min mikrofon... Er du klar? Der var en af den høj lyd. Holy shit. Nu hvor jeg spiller... Hold nu op, Niklas. Altså, jeg... Kom nu, løft nu. Nej, seriøst. Nej, altså det er for langt, altså. Det er for langt. Ja. Svært. Det er fint nok. Ja. Nej, for helvede, pas på. Nej. Nej. Tag den lige op, for helvede. Der, det er perfekt. Nej, nu hører jeg lige den. Nu skal vi videre. Det sagde hun også i går. Det er ikke sjovt, seriøst. Det er fucking sjovt. Nej. Men så går du også i vejen, altså. Jeg er ikke gået i vejen. Hvorfor siger min mikrofon hele tiden det der? Det er jo ikke der, din knold. Ja, jeg tror, du gør det med vilje. Nej, går vi den forkerte vej? Ja. For helvede, du så sig det dog til mig. Ja. Det sagde jeg også. Jeg sagde det også. Ja, lidt for sent, måske. Nej, det gør jeg ikke. Man sparer bestemt. Altid lige ud, det har jeg lært. Nej, seriøst. Hvad er det, der siger sådan? Skal vi til, hvis du ser noget? Nej. Jeg kan skrige, men det er også det eneste. Nej. Er det op? Skal vi op? Det tror jeg ikke. Jeg tror, det er lidt... Kom, vi går op. Kom. Vær stille. Ej, det er det godt nok ikke. Og hvorfor skal musikken være så dramatisk hele tiden? Bare det lige ud. Tag vognen, kom. Nu passer du kraften på. Nej, seriøst, det er lige værd, altså. Det er jo ikke med vilje. Om så tager den dog op. Altså. Ej, lad lige være. Det er ikke engang, altså lad lige være med at troll. Jeg vil gerne nå til det, vel så. Jeg troller ikke. Nej, gør det ikke. Vi nærmer os her. Hvorfor fuck er den der musik der hele tiden? Og hvorfor er alle dørene åbne? Det er nok fordi der render en rundt her. Nej, skal se. Ej, det er nok heller ikke den vej. Du var tæt på at tippe den. Er du klar over, hvor meget værdi vi har mistet på den der klods? Sådan noget 5.000. Jeg har lavet 2.000 af dem. 3.000. 10.000. Nej, lige ud. Au!
Skulle da ikke herhen, skulle da ikke herhen, skulle da ikke herhen. Din fucking... Fucking lyderfips. Nej. Nej, nej. Oh, fuck. Oh, fuck, stiv nips. Nej, nej, nej. For satan. Oh, shit. Chat, I'm cooked. Jeg skal bare lige have dig i live herovre. Chatteren er vi kogt. Dyb indånding. Dyb indånding. Dyb Ja, indånding. ja. Fordi er vi enige om, vi gik den vej? Han gjorde det rent faktisk. Det er crazy. Holy carry, seriøst. Jeg har medkits, bare lige. Ja. God dreng. Nej, okay. Nej. Har det lige været med at jogge oven i pengene? Ja, Hvor meget liv er du? Hvor meget liv er du? 1. Okay, vent lidt. Vi gør det her. Vi gør det her. Sig lige til, Giver når du- du rammer 50, ikke? Giver du mig backshots eller? Hvor meget liv har du? 41. Nej. Er det mener du ikke? Tag den. På bordet. Ja. Nej, nu... Det healer igen, tror jeg. Kan det ikke heal igen? Det tror jeg ikke. Ah, okay, det kunne det ikke. Jeg skal lige smide det. Det smadrer så. Okay. Nu passer vi lige på, okay? Og når hun er i gang med at slå på dig, skal du ikke sidde stille, vel? En bums, mand. Nej, jeg prøver at gemme mig, men det skulle man så Ja, ikke. når hun begynder at slå på dig, så er du fundet. Okay? Så skal du, Ja. så skal du løbe den. Ja, det er op, det er op, kom, det er op. Jeg ved det. Nej, det var det ikke. Undskyld, klar. Det er den her der, det er den min. Nej, men der er en dør her. Nej, okay, den var så blokeret. Vent lige. Ah! Det er bare Hugo. Det er bare Hugo, slap af. Oh shit. Det er bare Hugo. Han gør ikke noget. Han er min ven. Altså, han er lidt indvandrer engang imellem. Det skal. Hold nu kæft. Hugo! Vil du have din ristede grisetryne? Hugo! Okay. Han gør ikke. Det er ikke mit problem. Nå, vi skal videre. Ja, det kan jeg godt se. Og han opfører sig som en lille lavkat. Men han er også lidt indvandrer, så det er fint nok. Altså, du kan både kalde ham Hugo eller Kisoren. Du bestemmer selv. Jeg kalder ham nok Hugo. Det er nemmere. Ja, Hugo. Ja, det er et godt navn. Det er mig selv, der har fundet på det. Det er fordi, han opfører sig som en lille Hugo, jo. Som en lille Hugo er okay. Jeg tror altså ikke... Nej, det er bare Hugo. Slå af, bro. Gør det. Ja, jeg har ikke vendt mig til det. Altså, det ser så grimt ud. Ja, det er fint nok. Jeg har heller ikke helt vendt mig til hvor grimt du ser ud nu, men det kommer nok på et tidspunkt. Okay, er det mig? Sådan, for mange penge har vi. 6.000, okay. Det vil jeg lave på en weekend, jo. Men det er ikke nok. Det er ikke nok. Nej, det er nok din far, der laver der er det. en atombombe. Ej, for satan, han laver mere. Ja, det... Ja. Og satan, læg den der. Og satan, god hund.
Nu skal vi hen til det næste Du skal ikke kalde mig fucking hund, altså. Du minder lidt om Hugo på nogle punkter. Nå? Er Han er fordi, sådan halv avkat og halv hund. Det er sådan lidt det er lidt en blanding. Han er sådan en blanding i generne. Men hvordan fik han Man så... nok godt kan se på ham. Hvordan fik han så 6 arme? Hvad mener du? Hvordan fik han 6 arme? Det er fordi hun har 4 jo, og en abe har 2 jo. Så, det kan du godt se, ikke? Nej. Nej, hun har både ben og arme, men det er lige meget. Han har bare 6 ting. Please det er nok, please er nok. Så vi kan komme tilbage. Ja, vi har nok. Seriøst. Nu skal vi bare tilbage. Ja. Det er godt det her, seriøst. Fuck det er carry, at vi fandt det der. Vi skal have et våben, fordi så er jeg ikke bange mere. Jeg skal bare skyde lidt. Nej, jeg er heller ikke bange, hvis vi får et våben. Men tag den lige med ro her. Hvad med at tage bruge stamina? Enige om, vi skal tilbage, ikke? Der er et eller andet, der larmer fucking meget. Sådan bam bam. Det er bare Hugo, slap af. Bare Hugo. Nej! Kom her, Hugo. Du er god hund, du er. Og avkat. Der står run. Nej, det gør vi ikke. Det er bare Hugo. Oh shit. Jeg tror bare, vi lige vil løbe lidt. Nej, nu er Hugo der kraftet med igen. Ja, han vil have sin ristede grisetrøn. Ja, det er fucking sjovt. Lad lige være her. Han kan godt lide de her kopper, har jeg hørt. Du skal bare blive ved med at kaste på ham. Når det er. Han elsker det. Jeg tror, det er gift. Nej. Det er bare Hugos vandskål, ikke? Oh shit. Hugo, nu opfører du på kraftigt med ordentligt, Hugo. Hvad har jeg lært dig? Han er lidt retarderet, men det er der ikke noget at gøre ved. Det kommer! Det kommer! Ja, Hugo, oh shit, oh fuck, det er ikke Hugo det der, det er en lille bodyguard. Det er fordi, det er sådan, han har sådan en personlig bodyguard. Ja, det... Men der er ikke noget galt med ham, han er kun lidt mærkelig. Selvfølgelig har han det. Det er fordi, han har covid-42, så du skal lige passe på, det er derfor, han kaster lidt op en gang. Hvad er han? Ja. Det er det der covid-42, det er det der, det kan han ikke så godt lide. Mener du ikke covid-19? Nej, covid-42. Det er nye jo. Hvad fuck er det her? Det ved jeg ikke. Kom nu for helvede. Nej, for helvede. Hvad er der? Ja. Det er lort ses. Løb! Løb! Nej! Nej! For helvede, Niklas. Du er så grim. Det er helt sindssygt. Covid-42. Covid-42? Det var ikke så svært jo. Kun lidt. Vi skal have et våben, seriøst. Ja, en pulskanon, den er sindssyg, hvis man kan få den. Der er et lysværk, hvad fuck er det her? Jeg laver lige en auto. Jeg laver lige en auto. Vi ses, YouTube. Hej. Ja, det var... Ja. Hej. Sindssyg auto.